så får kokken den store KitchenAid, og assistenten får den lille KitchenAid. Og så er der selvfølgelig en check til selve vinderen, som kan bruges til forberedelse. Giv lige navn til nummer 3. Mette Mark-Lander. Jeg får 10 tilbud. Og nu bliver det spændende. Jeg kan sige så meget som, at vinderen er i starten af 20. Vinderen er født i Kina. Så ved jeg altså, hvem det er. Nej, der er nogle stykker, der passer på den beskrivelse. Det var et meget, meget tæt opløb, kan man sige. Tæt konkurrence, som Gud også forudsagde. Men der kan blive only one. Der er kun én, der kan vinde. Lad os sige på den måde, at de to, der er tilbage, har fået fantastiske erfaringer, og vi er super glade for indsatsen. Og jeg er sikker på, uanset hvem af jer, der bliver nummer 2, at vi ser både jer, og ikke mindst Mikkel, og måske også Mette, tilbage her igen om 2 år. Fordi man kan bare mærke, hvor jeg er stadig fantastisk dygtige, og I har den gejst, der skal til. Men som sagt, der kan kun være én vinder. Så, Eva, på andenpladsen i udtalelsen. Skal vi tage førstepladsen? Vi tager førstepladsen. Ja, det er kun for at pine den der. Så nu finder vi altså Danmarks næste Bocuse d'Or-deltager. Nu er det vinderne. Danmarks næste Bocuse d'Or-deltager er... Vinderen er Morten Fast. Jeg vil sige, at nummer 2 skal have sin godt, så findes op på vejen. Og her så vi i hvert fald, at det her ikke bare er passion, der stiller op. Det handler om virkelig lysten til at vinde og gå hele vejen. Og her kommer så Mikkel Marshall fra fonden til fremme for dansk gastronomi overrækker en lille præmiecheck. Og Mikkel, hvor stort check er det for med? Vi har fået en check med på 10.000 fra Kokkefonden. Vi støtter en masse kokke og en masse ting, der fremmer dansk gastronomi, så vi vil rigtig gerne give 10.000 her til kandidaten til hans rejse mod Rødjørn. Jeg vil stå her. Stor hånd til Morten Fast. Jeg skal have det ud i Morten Fast. Stor hånd til Rasmus Mål, der spiller som en vejle. Og Rasmus, vi har en god til over, og selvfølgelig også. Det kan synes som en lille trøst.